et afsnit af Anarki. Men ingen sagde, vi skulle vende, men det er det, jeg er faldet for. For du er sexet selv med en cykel, selvom jeg ikke ser det meget. Der hedder Svea S. Og jeg har fortalt hende, det simpelthen er for dårligt, at hun ikke kunne være her i dag. Men hun var sådan, bare få dem til at synge lidt. Det vil jeg sikkert gerne. Så jeg tænkte, har I lyst til at synge lidt med i den her? Jeg kommer til at teste jer, så hvis I gør det godt nok, så får I måske lov til at lave lidt fællessang til sidst. Er I klar? Du har på 20 timer på at ignorere mit besked. Jeg venter bare 20 ekstra, og du undrer din selvstændighed. For jeg har en del at tage mig til, og lov mig underholde lidt. Som en veninde viser dit ansigt lys og skærmer. Du er rutineret strøjber og ved det. Du super like for alle, for jeg var 21. Sig mig lige, hvor længe har du tænkt dig nu? Om at det ikke var dig, hun slår på Tinder. Tag det med dig og solen. Og selvom du på 100 finder og om igen, og du går om din alder, er du nem at genkendt. Siger jeg, du bare bliver pranket af dine venner. Tag det med dig og du går i solen, ikke skinner. Svært at tro på, når der er 20 andre, og du nu liker, når de ligner ikke mig. Jeg forventer jo ikke, at du flytter ind om lidt, men jeg tænkte, det kunne ske en dag. Så jeg går mindre på mit dør, tænkte jeg ikke kunne se det før det endte. Du super like for alle piger over 21. Men sig mig lige, hvor længe har du tænkt dig nu? Om at det ikke var dig, hun så på Tinder. Selvom du bruger 100 billeder om igen, for du går om din alder, er du nem at genkendt. Siger at du bare bliver pranket af dine venner. Tag det med dig op og du går i solen, ikke skinner. For at du bliver en af dem. Og klokken rammer 5, og ikke efter plan. Du tog jo kun i byen for et one night stand. Den fuld af kørje i din enmandsseng. I samme drink, på samme disk. Du som en som der til spids. Tager ud med den og ganske kompleks. Så tager alene hjem. Hvor i seng, så det her og åbner op med tømmer. Du må vælge mig igen, når hun er sikkert skønnet fejl. For der er mennesker nok til at dø, men er der mennesker nok til dig? Men er der mennesker nok til dig? Ser de stikker af i en silhuet. Det er et søndet resultat af din bollebillet. Når du afgjort ikke vil kunne få et stykke med hjem. I samme drink, på samme disk. Du som en som er til spids. Tager ud og ganske kompleks. Så tager alene hjem. Hvor i seng, så det her og vågner op med tømmer. Du må vælge mig igen, når hun er sikkert skønnet fejl. For der er mennesker nok til at gøre.
yndlingskode. Så købte jeg 2 cocktails som et barer. Så nogen med paraply og alt det der. Og de kostede mig 70-20 kroner. Ja, så må det nok skulle til at ske lidt mere. Men det eneste hun ville var, at dagen var en længere. Godt nok uden at gå med op igen. Og nogen synes måske det var lidt sødt og langt skræk igen. Langt de fleste var som ingenting. Jeg fatter det ikke. Jeg tror der er noget galt med mig. Jeg drømmer mig væk til et sted, hvor jeg er sammen med dig. Jeg har prøvet lidt af hvert af det værste. Lige for tiden er det mig, jeg har svært ved. Den om verden er dum. Er du det?